Alle klager over vejret derhjemme, men jeg må bestemt ikke klage, fordi jeg er taget til Sydafrika, og jeg står lige nu i Port Elizabeth hos Scania. Fordi hernede, der sker der rigtig store ting og sager lige for tiden. Kom med ind og se. Det er jo ikke helt uden grund, at Ragnhild og jeg med drengene er endt helt hernede i Sydafrika lige nu. Ja, rent faktisk så boede Ragnhild jo hernede i Sydafrika, dengang jeg mødte hende for mange år siden. I år er vi taget hernede igen for at hilse på venner og bekendte. Og måske jeg bare vil gemme mig for de hjemlige pligter nu, hvor jeg er fyldt 50 her i januar måned. Og når nu man er hernede, så kan jeg jo ikke lade være med at stikke hovedet ind til det lokale Scania-værksted for at se, hvad der rører sig hernede i det allersydligste Afrika. Hvis vi skal tro på rygterne, så er det levn fra de gode gamle dage, at alle hernede næsten kører med tandemtræk. Fordi i gamle dage, der var der næsten hovedsageligt amerikanerbiler hernede. XT-serien med sine stålkofanger er super populær hernede, og over 90% af alle Scania hernede er 6-cylindere. Lastbilerne hernede, de kører rigtig langt, og de kører tit med to chauffører i døgndrift, altså en han sover, og den anden han kører. De 300-400 tier, der er herinde nu, er alle rullet over 1,5 millioner kilometer uden problemer. Man får en forebyggende renovation og er dermed klar til de næste 1,5 millioner kilometer, som værkføreren forklarer mig. Rygterne siger, at der sker rigtig store ting ned på havnen i Port Elizabeth. Så lad os komme afsted og se, om ikke vi kan få lov til at se, hvad det skulle være. Ned på havnen møder jeg Criswell, som til daglig kører specialtransport i sin 560'er, som er gået 600.000 km nu. Og i dag, ja, der skal der faktisk læsses Afrikas længste vindmølleblad, som er hele 82,5 meter lang og vejer omkring 26 tons. Og vi må være med. Det er Vanguard, som står for transporten, og Criswell fortæller, at de ligger ud og kører i hele Afrika. Senest har de været i Tanzania for 4 måneder, og det her projekt i Sydafrika var helt hen til oktober-november, da der i alt skal flytte små 300 vindmølleblad herfra og ca. 500 km nordpå. Ja, faktisk så er det den gode gamle Lars Schødt fra Danmark, som i samarbejde med Vestas har udviklet denne trailer dolly-type for at kunne transportere disse enorme vindmølleblade. Og det er faktisk rigtig smart, fordi når den er koblet sammen, kan den køre som en almindelig 1360'er bag trækkeren, og når man så skiller den ad, ja, så er der faktisk ingen begrænsning for, hvor lang vindmøllebladet kan blive. Udover vindmøllebladens egen bæreevne, selvfølgelig. Montering af vindmøllebladet tager ikke andet end en lille time, og dagen efter er vi så klar til at følge konvojen mod nord. Og jeg skal da love for, det er noget, drengene har set frem imod. Skødt! Hej du! Fra Frihavnen går du ud mod tilkørselen af selve motorvejen, og herefter er der ikke de store forhindringer. Det er ikke første gang, at den her tur den køres med de her vindmølleblade, så da vi når motorvejsbroen, ved alle præcis, hvad de skal gøre.
Først sænkes bladet, så kransen går fri af broen, og bagefter så løftes den så højt som muligt, så spidsen den også går fri af broen. Det er imponerende at se, med hvilken præcision jeg arbejdes her. Vindmøllebladen skal som sagt køres 500 km, og turen er delt op i tre etapper. Og dagens sidste forhindring på denne første etape er et bjergpas. Udfordringen er at placere dollyen således, så vindmøllespidsen ikke rager ind i bjerget eller træerne. Og det er runnerens opgave, ham der løber bagved med fjernbetjeningen. Vi er nået sikkert over bjergpasset, så jeg vil takke af herfra og vende hjem til Sverige igen, hvor hverdagen den venter på os. Byggeriet herhjemme i Sverige skrider stille og roligt fremad, og vi er i gang med at indrette kontor og selve værkstedet. Og når ja, så er der nogle af jer derude, der har spurgt ind til, hvad er det egentlig, vi bruger 8x8'eren med vores HMF-kran til i hverdagen? Grundtanken med 8x8'eren har jo altid været, at den skulle kunne bruges på de eventyr, vi skal ud på. Altså når vi besøger fremmede kontinenter og tager ud på rejser med vores beboelsescontainer. Men derudover, så skal den kunne indgå i hverdagen i vores mini-vognmandsforretning med hele to køretøjer, når vi er hjemme i Sverige. Og da jeg jo, som I jo sikkert efterhånden ved, elsker container, jamen så er det jo rent faktisk det, jeg bruger min tid på, når jeg er hjemme i Sverige. Nå ja, rent faktisk, så er det jo ikke kun mig, der ligger og kører i 8x8'eren. Det gør fruen rent faktisk også. Hvis du kunne tænke dig at se, hvad der skal ske med 77'eren på værkstedet i Ishøj, hvordan det står til med sengetraileren, eller hvordan det går med den gode gamle Lars Klemmensen i Sønderjylland, så bliv hængende her på kanalen, like og subscribe, og så blinkes vi snart videre ud igen. Ha' det godt så længe. Moin her fra det kolde Sørtælje.